Hej, jeg hedder Henning. Jeg driver gården Højstrup. Vi driver gården med rigtig meget fremavlskorn, både hvede og byg, men også i vores frøgræs laver vi basissæd. Jeg driver gården selv, dog med hjælp fra min svigerfar og min søn. Men det er primært mig, der sidder på sprøjten og på ploven, på såmaskinen og på majtaskeren.